Mit navn det er Claus. Jeg studerer kandidaten i Neuroscience og Neuroimaging. Jeg har 2 måneder tilbage, og jeg har en bachelor i idræt. Patrick, du får smæk i dag. Tror du det? Det er jeg sikker på. Jeg valgte den her uddannelse dels af det faglige indhold, som der ikke blev tilbudt hjemme i Danmark, og så også af det, man kommer ud abroad. Uddannelsen tillod at dykke yderligere ned i neuroplasticitet, hvilket er hjernens ændring i forbindelse med hukommelse. Og det var egentlig i sin tid den interesse, jeg havde, da jeg lige var færdig med min bachelor i idræt. Det, at jeg har begge redskaber, både neuroimaging og neuroscience, det gør, at jeg er i stand til at kunne forstå data i en langt højere grad, end jeg ville have gjort, hvis jeg kun har haft én delene. Neuroscience-mæssigt, der har jeg dykket ned i synaptic release af diverse neurotransmitters, og hvordan det påvirker på humøret. Men jeg har også fået et bredere repertoire af mere kognitiv adfærd, og hvordan det egentlig relaterer sig til hjernen. Fra neuroimaging, der har jeg lært diverse redskaber, EEG, MR, PET, SPECT, men specielt har jeg dykket ned i MR eller MRI i forbindelse med et projekt. Vi er blevet undervist med en modulstruktur, hvilket egentlig er, at man har 1 eller 2 fag, der er sideløbende, og så når det er, man er færdig med faget, så er det, at man egentlig kommer op til eksamen lige efter. Og det foretrækker jeg faktisk, fordi at det er, at man har den her viden frisk i hukommelsen. På Neuroscience der har vi alle en forskellig uddannelse. Jeg kommer med idræt selv, og Patrick, en af mine klassekammerater, han kommer med sundhedsvidenskab, og så har vi en fra food science, og vi har molekylær biologi, så vi er en meget, meget bred gruppe med meget forskellige fagfelt, eller vores baggrund er med meget forskellige fagfelt. I mit speciale, der forsøger jeg at finde ud af, om den her forbedring, vi ser efter sport i humøret, om vi kan måle den med fMRI. På STC der har vi 2 vejledere. Vi har en kinesisk, hvilket for mig er Wei Gao-Xie fra Institute of Psychology, og vi har en dansk vejleder også, hvilket i mit tilfælde er Peter Mondrup fra Aarhus Universitet. Noget af det, som jeg har lært i forbindelse med mit speciale, det er helt sikkert, at jeg kan ikke planlægge ud i fremtiden, måske 3 måneder eller 6 måneder, som jeg førhen godt kunne lide at gøre, da jeg var hjemme i Aalborg. Her der må man tilpasse sig, hvordan det nu er her. Men når det er sagt, så er det også rigtig, rigtig godt at prøve at lave et speciale ude i Kina, fordi at man lærer lidt, hvordan at forskning også bliver lavet andre steder end hjemme i Danmark. Og det er egentlig, for mig er det rigtig rart at lære det. Så er det